En reporter, trænet til at rive alle religioner rundt. Fra hinduer i Herning til nonner i Nørresundby. Fra jøder i Jelling til satanister på Samsø. Ingen religion er sikker, når Tro på B3 er på turné. Og nu er det ikke hinduer, men Ulrik, du er i hvert fald i Herning. Er det ikke rigtigt, du er over hos Torben? Hej Ulrik. Hej, jeg er hos Torben i Herning. Jeg er noget, der hedder Solvænget. Og lige nu står jeg ude i indkørslen. En af Torbens venner er lige kommet forbi i sin sorte Passat, hvor der står Jesus er livet. Og så står der på siden står der Jesus, vejen, sandheden og livet. Og Jesus lever! Ja, det vi hører, det er Flemming, der har taget en mikrofon. Ja, det er meget stort. Men det er sådan et rigtig hyggeligt parcelhus med en dejlig stor have. Nu går jeg ind til Torben, ind i huset. Ja. Og det jeg lige kan fortælle, det er, at det er jo en frikirke. De kalder sig Jesushuset. Og jeg ved ikke, om I hører, der er sådan lidt guitar i baggrunden. Ja. God stemning. De sidder og hygger sig. Og faktisk så har jeg ladet mig fortælle, at de er meget gode til at helbrede. Og der er en lang liste over, hvad man kan blive helbredt for. Jeg tror faktisk ikke, der er nogen grænser. Altså tinnitus, svimmelhed, astma, angst, dårlig ryg, uro, osv. Ikke? Jeg har også astma. Har du astma? Ja. Det må vi lige finde ud af. Signe er forkølet. Jamen det ordner vi. Men altså, rapporteren kommer selvfølgelig i første række, det er klart. Det er klart. Så jeg har lavet en eksklusiv aftale med Torben om, at om lidt, så vil vi lave en lille seance, hvor jeg bliver helbredt for min dårlige ryg. Og det vil jeg selvfølgelig rapportere fra. Det er klart. Men Ulla, jeg vil lige, fordi du sagde før, at de sad og hyggede sig. Hvad betyder det, når man hygger sig på Solvænget? Jamen altså, de mødes jo sådan et par gange om ugen, og så tager de guitaren frem, og nogle gange lidt bongotrummer, og så spiller de musik, og beder sammen, og beder for andre, og helbreder, hvis der er nogen, der har brug for det. Altså, man kan vel i realiteten henvende sig og sige, jeg har lyst til at møde Jesus, ikke? Ja. Det, der er det vigtigste budskab, det er sådan set, at de alle sammen har mødt Gud. Og altså, for eksempel, det er lidt i lighed med Indre Mission, når man så drikker de ikke spiritus, de har ikke sex for ægteskabet, de går ikke ind for abort, de går ikke ind for homoseksualitet osv. Ikke? Ja. Men forskellen er bare her, at men de har ligesom mødt Jesus, og det har givet sig selv, at så har man ikke brug for den slags. Men kan man så også sige, at nu når de her mennesker måske ikke sådan lige giver total respekt til homoseksuelle, at de måske kunne helbrede en homoseksuel? Det kunne de sagtens. Og det har vi også snakket om, altså, men selvfølgelig skal man være parat til det og være åben for at møde Jesus. Ja, det er klart. Og de har jo selvfølgelig alle sammen mødt Jesus og gør det ofte. Ja, det var ikke sådan, at han kom og bankede på døren en dag nede i Solvænget. Det er sådan mere åndeligt talt, eller hvordan? Det er sådan åndeligt talt, at man siger, at jeg er klar til at blive renset på mine sønner. Kan du ikke lige, Ulrik, nu var det jo også i går, hvor vi prøvede at finde ud af, hvem Jesus egentlig var, hvor jeg spurgte, om han var lækker. Det fik jeg egentlig ikke rigtig noget svar på. Nej, det kan godt være, at de gør det, hvis han sådan jævnligt besøger dem. Ja. Er Jesus lækker? Han er sej. Han er sej. Ja, men Jesus er sej. Men vi skal jo lige understrege, at de taler om Jesus, at de ser ham ikke. De ser ham jo ikke. Nej, okay, på den måde. Har han en lækker stemme? Er det en dejlig stemme? Vi oplever Gud, som det skal prøves. Det skal prøves. Ja, det finder vi ud af. Det finder vi ud af, Ulrik. Vi napper lige en lille plade, og så synes jeg, du skal gøre dig klar til at blive helbredt. Yes. Det er i orden. Jeg glæder mig. Tilbage til vores rejsende reporter Ulrik, som er så på Tour de Religion. Ulrik. Og du er ude på Solvænget nu, ikke? Det er jeg. Jeg sidder simpelthen inde i stuen, som jo er stedet, hvor de samles og helbreder. Og jeg skal til at hvordan ser det ud derinde? Jamen, det er jo sådan 2 par lædersofaer og et glasstuebord, og jeg er så blevet sat på en af spisestuestolene midt på gulvet. Så det er helt almindeligt, faktisk? Det er meget, meget almindeligt, ja. Det kan man godt sige. Men alligevel, altså, solen står ind gennem vinduerne, og der er lidt stemning, synes jeg. Torben er så småt gået i gang her. Det, der sker nu, er, at han faktisk løfter mine fødder. Altså, jeg sidder fuldstændig, som man sad og spiste til middag. De er ikke lige lange, nej. Det Torben fortæller mig, det er, at jeg har jo dårlig ryg. Ja. Og det han fortæller mig, det er, at jeg kan se, at mine ben er ikke lige lange. Og det hænger altså sammen med ryggen, så det der nu vil ske, det er med de ene ben.
Vi kan høre, at han beder i øjeblikket. Er det Torben, der healer dig, eller er det selveste Jesus, der healer dig? Altså, det er jo Jesus gennem Torben. Kan du ikke prøve at række telefonen ned til... Og nu bliver faktisk mit højre ben bliver faktisk længere. Ja. Det kan faktisk mærke. Du sidder så pis på os, gør du ikke ud? Nej, det er rigtigt. Er det rigtigt? Det er fandme rigtigt. Nej, hvor fint. Ja, man må ikke bande. Undskyld. Nej. Undskyld, Jesus. Nå, nu røg jeg hele chancen. Ja, nej, det er helt vildt. Jeg mærker en varme i min ryg, og faktisk kunne jeg se, at mit ene ben blev længere. Det er meget, meget hæftigt. Nej, nu siger du, se dit ene ben, du lænder nu. Altså, jamen altså, prøv det nu selv. Ja, selvfølgelig. Men det er ikke, fordi jeg ikke tror på det. Jeg synes bare, det skal vi bruge ordet fascinerende? Ja, meget fascinerende. Jeg vil lige sige, at det, som Torben har fortalt mig, det er, at dem, I har bedt i studiet, eller kommer til i dag at komme ind, altså, de er ikke mere syndere, end I selv er. Nej. Faktisk så er I syndere, bare fordi I simpelthen har valgt ikke at møde Jesus, ikke? Ja. Og derfor har Torben indvildet i at bede for jer, at I skal møde Jesus. Ja. Og ved samme lejlighed kunne I jo så prøve at se, om I kunne kurere nogle af jeres skavanker. Jeg er så åben. Ja. Også mig, jeg er pistræt af det i seng. Men skal vi ikke sige, at jeg giver jer lige Torben, og så kører han derud af? Jo, det er i orden. Farvel. Farvel, Ulrik. Hej, Torben. Ja, hallo? Hej, Torben. Hej, Torben. Hej. Det er der nogle utrolige ting, du sidder og gør ved vores kære reporter. Ulrik får sådan lidt i chok nu med armene løftet og helt chokeret over, at han ikke har ondt i ryggen mere. Nå, men han nævnte også, at han kunne mærke sit ben vokse, og der steg sådan varme op igennem benet og videre op i ryggen. Men det er jo ligesom, det er Guds nærvær. Det er ligesom den måde, Gud virker på, gør. Gud, han kommer med sine ånd og rør ved mennesker, gør. Ja. Og så det er jo ligesom, jeg mødte Gud første gang 5. april 95. Hvorfor lige præcis den dag? Jeg selvfølgelig, fordi du kan huske det, men hvordan skete det, at du mødte Gud? Jamen, jeg havde en kammerat, der blev kristen. Jeg sagde ham, du skør i hjernevask, fordi for mig lød åndssvagt. Ja. Men så fandt jeg ud af, at Gud, han er personlig. Jeg fandt ud af, at det er ikke et spørgsmål om kirke, det er ikke et spørgsmål om folde sine hænder, men det er et spørgsmål om møde Gud. Et spørgsmål om at få møde med ham. Ja. Og det var det, jeg fik 5. april 95, fordi jeg så af en sønder og bad om tilgivelse, og så kom Gud og rørte ved mig. Og det gjorde, at jeg fik en personlig fællesskab med Gud, som gjorde blandt andet, at jeg har fået lov til at opleve, at folk blev helbredt. Ligesom at Gud har talt til mig. Torben, kan du arrangere, at Signe og jeg kan møde Gud her igennem telefonen? Ja, men vi kan godt bede for. Det er ikke mig, men jeg har set folk blive helbredt over telefonen. Ja, men jeg er meget åben. Altså, jeg går og lider af noget astma, skal jeg fortælle dig nemlig. Og Signe, hun... Jeg har meget ondt i halsen og får kølet. Jamen det vi gør, som ligesom nu når der er over telefonen, så det vi kunne, det er, at hvis I lægger hænder på jeres brystkasse, med astma og ved halsen der forkølelse, så beder jeg Gud om at komme ind og røre ved jer med lidt om. Og jeg skal lige høre, skulle jeg lægge hænderne på halsen, fordi det er eller ved brystkassen også. Det er bare, I ligesom har en kontaktpunkt. Ja. Skal vi sige det? Vi er klar. Skal vi lukke øjnene, eller skal vi bare... Det må jeg selv gøre. Okay. Jeg beder bare nu. Du kører, Torben. Gud, jeg takker for din kraft. Gud, jeg takker for din lægedom. Gud, jeg beder om, du kommer og fjerner hver forkølelse lige nu i Jesu navn. Du kommer og fjerner hver astma, far. Det skal være en vidnesbyrd for alle lytter på, at du virker. Du er ikke en religiøs Gud, men du lever og forvandler dig i Jesu navn. Amen. Altså, jeg kan under alle omstændigheder mærke en varme fra mine hænder, der stiger ind på mit bryst. Det er ligesom... Det er ham. Ja, prøv at tage en dyb ånding og tage en løbetur, og så fortæl, hvad der er sket. Jeg kan i hvert fald mærke, at mit åndedræt er væsentligt mere rent, end det var før, da jeg lavede sådan en, du kender mormor, der har røget før sidst om dagen, sådan, men den... Så der sker en ting, hva'? Ja, nu hopper Peter simpelthen direkte i studiet. Nu skal vi se, om det bliver... Ja, det er godt det der, Peter, lave høje knæløftninger, kan jeg så sige. Det er du sgu da ret til, Peter, synes jeg. Ja. Og det jeg kan sige, det er, at jeg kan sætte mig ned nu, og jeg er overhovedet ikke på puls. Det har lige taget 15 høje knæløftninger med hop på stedet. Det var flot. Men det er det, der er virkelig, og det er ikke bare et spørgsmål om helbredelse fysisk, det er et spørgsmål om lære indvendigt, og det er det, der er det største. Og det er det, ligesom vi ønsker at komme igennem med, det er, hey, man kan møde Gud i dag. Gud, han er ikke en død religiøs næse. Han er en virkelig person, der lever.